Okay, en ting vi har prøvet at arbejde med, det er at vi gerne vil have eleverne til at have noget indlevelse i nogle historiske perioder. Og det er det vi har prøvet at sætte i fokus. Stadigvæk så bliver det en lærerstyret aktivitet, men det er jo rigtig vigtigt for os, at eleverne ikke medbestemmelse, men får noget medindflydelse og bliver aktiveret i den her aktivitet. Så den måde vi ligesom har valgt overordnet ideen og sætte det op på, det er at man kan dele klassen ind i nogle grupper. Vi har så valgt at kalde det fraktioner, hvor de så hver vil få et faktakort om den fraktion de skal repræsentere. Og så hele klassen vil få en samlet tekst om det historieemne man har valgt. Og så ud fra den her tekst man har valgt, eller vi har afleveret til dem, der skal de ud fra deres faktakort ligesom hive information ud af teksten, som vil være vigtigt i forhold til deres fraktion, eller vil være en problemstilling, eller er der en direkte modstander i en anden fraktion. Det emne vi har valgt i forhold til det her dilemmaspil eller historisk gennemgang af forskellige fraktioner, det er der 30-årskrigen og den westfalske fred. De 4 fraktioner vi har valgt at dele klassen ind i, det er katolikker, protestanter, de suveræne hungrende stater, altså dem der gerne vil have uafhængighed, og så den styrende magt, som vi så har kaldt kejseren, som ligesom bliver et overordnet, en overordnet hat for de styrende magter. Det kan også være paven kommer lidt ind under her. Det eksempel jeg lige vil bruge på et faktakort man kan få udleveret, det kan for eksempel se sådan her ud. Og det vi har her, det er til den fraktion der skal være katolikker. Der står sådan nogle fakta om det at være katolik i den tidsperiode under den westfalske fred og 30-årskrigen. For eksempel så står der jo her, at gudstjenesten foregår kun på latin. Det er næsten kun præster, som kan forstå det. Og det er måske ikke et fakta, der er så relevant i forhold til 30-årskrigen eller den westfalske fred, men det er rigtig vigtigt at forstå i forhold til, hvad det vil sige at være katolik på det tidspunkt, og hvad de levede med. Og sidenhen, hvorfor måske det var, at protestanterne, de ville lave noget andet. For eksempel, at gudstjenesten skulle foregå på et sprog, så man kunne forstå det. Men når de så har fået den gruppe, og nu holder vi lige fast i katolikkerne, de har fået den her, og de læser ligesom de her 9 facts, vi har lavet om det, og skal ligesom prøve at snakke om det og forstå det, og så vil de så kigge på den tekst, de har fået udleveret, hvor vi så har skrevet sammen cirka 2 siders penge, som er fakta omkring den 30-årskrigen og den westfalske fred. Og i starten af den tekst, der er der nogle tankespørgsmål, som de skal have i mente, mens de læser den her. Og dem vi ligesom har stillet der, hvilket dilemma sætter denne situation min fraktion i? Har vi en direkte modstander, der modarbejder vores mål? Ændrede den westfalske fred noget for min fraktion til det bedre eller til det værre? Hvad påvirker vores fraktion direkte i denne tekst? Tanken er så, at de læser en paragraf i gruppen. Det kan man måske skifte til, eller man kan læse den alle sammen. De kan også få en tekst hver, men altså alle skal i hvert fald have den her tekst. Og så ligesom prøve at snakke om de her spørgsmål på gruppen og få skrevet noget ned. Og man ligesom har gjort det og været teksten igennem, så er man klar til at gå videre til det der skal ske på hele klassen. Efter vi er færdige i grupperne, og der skal man selvfølgelig som lærer komme rundt og lige være lidt lydhør og måske igangsættende og sørge for at vi ligesom når derhen hvor vi gerne vil, så vi er klar til den endelige aktivitet på klassen. Og det er det vi har valgt at kalde en diskussion. Og i virkeligheden der bliver det måske mere en lærerstyret gennemgang af nogle faktapunkter der er sket under den 30-årskrigen og den westfalske fred. Men den måde vi gerne vil starte med, det er at på klassen så får vi ligesom sat fraktionerne ud i de grupper de er, så man sidder stadigvæk gruppevis. Og så vil læreren simpelthen starte med at få præsenteret en fraktion. For eksempel vil vi gerne starte med at høre katolikkerne. Og der skal gruppen så præsentere, eller katolikkerne de skal så præsentere over for de andre fraktioner, hvad det er, deres holdninger er, og i forhold til den tekst vi måske har læst, og hvilke punkter der ligesom står på deres faktakort, så de andre elever også finder ud af, hvad katolikkerne er for nogle størrelser. Når det så er gjort, så vil det være rimelig relevant for læreren for at lede videre til den næste præstation og stille et åbent spørgsmål, som kunne være, er der nogen, der er direkte modstander til katolikkerne, eller er der nogen, der er uenige i det, der bliver sagt herovre i den gruppe? Der tænker vi så, at protestanterne de vil komme ind. Så det vil være meget relevant at gå videre til dem.
Og den måde fortsætter man så med at gå videre, indtil man er igennem de fraktioner, man har lavet. Og som sagt, man kan have mange fraktioner. Vi har så valgt at fokusere på de her 4. Når det så ligesom er sket, så er det vigtigt, at læreren han får sat nogle gode spørgsmål ud, som kan sætte gang i, at man ligesom får nogle input fra grupperne. Og nogle spørgsmål, vi har skrevet, der kunne være interessante at få svar på igennem den her diskussion. Det behøver ikke være direkte de spørgsmål, men så er det måske være meget godt at få styr på, hvordan starter 30-årskrigen, eller hvordan starter konflikten. Og få snakket de her ting igennem. Og det starter jo som religionskrig, men ligesom at sørge for, at eleverne også er med på, at det starter et sted, og så bliver det trukket over i noget andet. Og så har vi oppe i den vestfalske fred skrevet, at det kunne være meget spændende for at vide, hvem taber mest på, at den vestfalske fred bliver lavet, og hvem vinder mest på det. Så vi sådan hele tiden får nogle faktuelle, noget historiedata på banen, men eleverne er med til at give det input og få det snakket igennem, så på den måde så indlever man sig mere i de historiske fakta, i stedet for at der bare står en lærer ved tavlen og fortæller det.